selvfølgelig, når man er deprimeret, har det dårligt, ikke? Eller man er tør stemmer, det er selvfølgelig ikke lige sjovt, altså det er klart. Så, men hvis vi ser lidt af det sjove, så kan man sige, at det giver en frihed. Det minder mig også om en, der engang sagde om Bjørk, hun var sindssygt forstået på den måde, hun var meget fri. Og det kan måske også sige, at det kan være sådan noget, der er tale om. Og det tror jeg er meget vigtigt inden for psykiatrien, at vi alle sammen husker, jamen, det er ganske almindelige mennesker, som har lidelser, som de skal leve med hele deres liv, nogen. Jeg skal lige spørge dig. Mennesker, der er i en udsat livssituation, hvilken rolle spiller humoren hos de mennesker og hos den måde, jeg er sammen på? Jamen altså, jeg synes et eller andet sted, der er det meget, meget svært at være i selskab med mennesker, der ikke ejer humor. Og det er svært for de mennesker selv, og det er svært for andre, der er i selskab med dem, fordi der er så mange ting, der bliver misforstået. Og der er så mange ting, som kommer til at sætte sig som en klump, i stedet for som en glæde. Men det er klart, det er jo kun, når det ikke er et handicap, at det er sjovt. Ikke? At være skør, det kan godt være fint nok, når det ikke hæmmer en på livsudfoldelse, men hvis det fremmer ens kreativitet og andre ting, så er det jo sjovt. Det er definitionen på psykisk sygdom, det er selvfølgelig, at det er et voldsomt handicap at indgribe i livet, ikke? Og forringer livskvaliteten, ikke? Er din erfaring af mennesker, som har tunge ting, de skal slæbe rundt på, de bliver nødt til at tage lidt mere sådan let i det, eller har en speciel form for humor, eller hvad? Altså, min fornemmelse er sådan set, at jeg ofte møder folk, der har meget humor, når de har det rigtig dårligt, så gør de brug af den humor, og så trækker de den sorte humor frem. Og det er jo rigtig godt, sådan lige så tænker man, hov, hvad er nu det? Men det er jo befriende og kan bruge den sorte humor, fordi så får man nogle ting sagt, som man gerne vil af med. Ja, men jeg har hørt sådan lidt sort humor indimellem. Altså, det tror jeg nok, man har. Det tror jeg også andre handicapgrupper, de har noget humor, der går på de ting. Og det skal andre selvfølgelig ikke joke med, men man må godt selv joke med, når man selv er psykisk syg, så må man godt joke om det. Og det kan også, humor, det kan jo være en befrielse. Det kan gøre, at man kan lettere bære nogle ting, eller komme igennem nogle ting, måske. At når man er sammen med andre, altså når jeg er sammen med andre, som har posttraumatisk stresssyndrom, jamen så griner vi jo rigtig meget af os selv og hinanden. Du må lide. Ja, simpelthen. Og jeg griner også meget sammen med mine børn. Ja. Ja, i det hele taget. Jeg hedder Sur, men jeg er meget latterlig. Ja. Så livet er dejligt? Det synes jeg. Jeg synes, livet er dejligt, og det er det, vi også ude i Sinds Pårørende Rådgivning prøver og sammen med de pårørende og få frem. Vi må aldrig miste håbet. Aldrig. Der er altid lys forude. Næsten altid. Der er nogle tilfælde, hvor ja. Eller hvis folk dør, så ja. Kan man ikke. Ja, nemlig altså. Ja, det er rigtigt. Selvfølgelig er der virkelig hårde og tragiske tilfælde, men vi skal bevare håbet. Det skal vi sammen med vores familie.